Vi har desværre ikke mulighed for at vise de her aktiviteter på film, da vi kun er 2, og ingen af os arbejder i folkeskolen til daglig. Vi skulle fortælle om, hvilken baggrund bevægelse har for at skulle inddrages i folkeskolen. Og den begrundelse det er, at den danske folkeskole skulle gøres bedre end det, den er i forvejen. Eleverne skal have en sufficient viden, inden de bliver sluppet ud i den såkaldte virkelige verden. Og det er så folkeskolens ansvar, at eleverne de har den. Derfor så har man lavet nogle indsatsområder, som skal sikre, at elevernes læringsforudsætninger de er øget. Eleverne de skal også nu have en længere og mere varieret skoledag med nye rammer, som motiverer og aktiverer eleverne, så de lærer yderligere. Og det her det har man så valgt, at man gør blandt andet ved, at alle de skal have 45 minutters motion blandt ind i skoledagen, og som så skal medvirke til at skabe motivationen og øge sundheden og læring i skolens forskellige fag. Det er et bevis på, at motion i en tidlig alder kan mindske risiko for hjerte-kar-sygdomme og fedme og forskellige kræftsygdomme. Samtidig hjælper den fysiske aktivitet på læringen, da det fremmer de kognitive processer og derved også langtidshukommelsen. Eleverne de bliver også mere koncentrerede og opgaveorienterede og mindre rastløse og urolige og forstyrrede ved at have den her motion blandt ind. Den øgede aktivitet den skulle også gerne give mere overskud og glæde og social trivsel, som så også vil medvirke til, at man øger de her sociale kompetencer og får færre konflikter i skolen. Vi skal også redegøre for de forskellige bevægelsesformer i undervisningen. Og her kan der både benyttes de små aktive pauser og bevægelse som del af den faglige undervisning. Man skal bare altid huske på, at der skal være en mening med aktiviteten. Man skal anvende bevægelse som struktur i undervisningen, eller man kan anvende bevægelse som struktur i undervisningen, som er en faglig tilgang til motion og bevægelse. Og man kan også benytte den aktive pause i undervisningen, som er mere uden, eller som kan være uden faglig indhold. Bevægelse integreret i folkeskolen, det kan være legende aktiviteter eller strukturering af undervisningen, kropsliggørelse af de faglige aktiviteter, eller situeret anvendelse eller æstetiske læringsaktiviteter. Idéer til de her aktiviteter kunne for eksempel være ved legende aktiviteter. Der kunne det være levende memory, som måske kunne være god som repetition, eller lege en frugtsalat. Ved strukturering af undervisningen er det ikke legen, der sådan er grobund for læringen. Her skal eleverne udvide deres kompetenceområder. Det kunne være ved både selv at lære fra sig, men også at lære noget nyt, men igennem sine klassekammerater. Det her kunne for eksempel være speed dating. Ved kropsliggørelse af det faglige indhold skal eleverne bruge sig selv for at få en fornemmelse af læringen igennem kroppen. For eksempel ved at man danner en rektangel eller en cirkel ud fra en lille gruppe og en tråd. Ved situeret anvendelse kan eleverne være det sted, som læringen den foregår. For eksempel ved søer, hvis man har om vand, eller sømiljøet, dyreliv i sø. Til sidst der har vi æstetiske læringsaktiviteter, og det kan være teater eller rollespil. John Dewey han understøtter også de her former for læring ved hans kendte citat, læring by doing, hvor eleverne også får kroppen med ind under læringen. Den anden form for motion kan være aktive pauser. Denne form for bevægelse er forholdsvis kort, og som tidligere nævnt, ikke nødvendigvis med faglig indhold. Denne form for bevægelse den kan styrke andre former for kompetencer end lige præcis de faglige. Det kan være kompetencer som de fysiske, hvor man skal styrke elevernes kondition, hoppe eller lave englehop,
hvad man lige kan finde på. Det kan være sansemotorisk udvikling af elevernes koordination og balance. Det kunne fx være yogaøvelser. Så har vi de sociale kompetencer, hvor der er fokus på elevernes samarbejdsevne og tålmodighed. For eksempel ved, at eleverne de skal samarbejde om at komme ud af kludermor. De kan have en kognitiv aktiv pause, hvor at eleverne de skal udvikle deres opmærksomhed og fantasi og kreativitet. Det kunne for eksempel også være legende memory. Så har vi emotionelt, hvor der er fokus på motivation og engagement. Og det kan være at danse et spil, hvor at klassens avatar, den vokser jo flere point de får. Det synes de er rigtig sjovt. Til sidst skulle vi perspektivere begreberne æstetiske læreprocesser og metodemangfoldighed. Og her benyttede vi os af Hilbert Meyer. Han bruger ordet metodemangfoldighed. Og jeg citerer lige fra, han sagde: undervisningen er præget af mange forskellige måder at iscenesætte læreprocesser på, mangfoldige handlemønstre, variation i forløbene og en god balance mellem de metodiske grundformer. Citat slut. Vi er her enige. Der er mange vigtige elementer i folkeskolens undervisning, og i og med at eleverne de er forskellige og derved har forskellige læringsforudsætninger, så er metodemangfoldigheden vigtig i forhold til de forskellige opgavestillinger, som eleverne de skal igennem for at kunne tilegne sig det her stof. Knud Elleris, han har også en vigtig point. Han argumenterer med, at børn er født med forskellige forudsætninger, og det påvirker så deres læring. Derfor er læringen mangfoldigt, og metoderne må derfor også være det. Dog så vil den her ekstra tilrettelæggelse af undervisningen, så vi får den her differentiering, den kan også tage længere tid ved lærernes planlægning. Og det her det er tid, som vi muligvis ikke har, men da vi ikke har erfaring inden for skoleliv, så er det jo ikke et område, vi kan udtrykke os om. Motivation og samspil hænger godt sammen med både de aktive pauser, hvor eleverne får mulighed for at få pusten op, og de får fornyet energi, og med bevægelse integreret i undervisningen, da det er en ny og sjov måde at lære på. Dog skal vi huske på, at de elever, vi lærer bedst via bøgerne og på mere gammeldags manér, dem er der også nogle af.